Velkommen til Crazy Daisys julekøkken. Vi skal lave noget god julemad, hvis vi lige kigger på ingredienserne her. Vi har en and, som er en kylling. Vi har nogle kartofler, rødkål, vodka, juleøl, brun sovs, der er snydt lidt hjemmefra, og noget sukker. Så vi starter med, at vi tager en spand her. Kylling, spand, marinade. Godt. Juletubor, det er vigtigt at marinere i. Det er rigtig godt til julekyllingen. Der er det vigtigt lige at bruge et par stykker af dem. Ja, sådan der. Sådan der. Pisse godt. Så er det vigtigt, at der kommer lidt kakao i. Og så candy-stang. Så jeg kan lige på. Sådan der. Og så lidt mynte. Så lige en knivspids. Der er spidsen af en kniv der. Salt. Sådan der. Så skal den ligge der et døgn og marinere. Så bliver den rigtig super lækker. Og så skal vi have steget den. Nu er der gået et døgn. Nu er den klar til at blive stegt på panden, og så videre. Vi har valgt en lidt utraditionel pande. De fleste professionelle kokke kender den godt. Det er grønbladepanden. Og der tager man simpelthen sin julekylling an her. Lægger op. Og så skal der bare godt med vodka på. Sådan der. Så er den fin. Kan I lige få en pulverslukker i nærheden? Der var en pulverslukker! Det gik satme hurtigt. Safety first. Så er vi klar til fyr og flamme og ild. Så skal den ligge og stege lidt der. Så skal den lige rundt her. Kommer hen på hele panden. For satan, den er varm, mand. Sådan der. Mariner den godt og grundigt rundt her på panden og vent lidt. Det er lidt utraditionelt at stege sådan noget. Hold kæft, det er varmt det her. Så skal den lige... Sådan der. Så ligger den der og bliver dejlig kyllingebrun. Så det bliver godt nok det der. Lige ikke, man kan spise egentlig. Så er turen kommet til de brune kartofler. Nu har vi jo fået anden på. Så skal der bare kartofler ud over her. Og en masse. Det er lige vigtigt, at man lige passer på. Afhængig af hvor meget vodka man lige har på. Sådan der. Sukker til brune kartofler. Det skal der til. Harver. Det er vigtigt, at man bruger noget rigtig dejligt fin ren sukker uden klumper. Rigtig kraftigt ud. Så lidt med vodka. Så er vi ved at være klar med en kold sov. Det duer jo ikke. Så vi tager lige en god her fra den her selv lavet. Sådan der. Så er der bare sovs. Mummer. Og vi skal have noget mere i lidt for et af det. Hvad skal vi have rødkål? Det fik vi her. Så skal vi være julemiddag. Rødkålen den skal være varm, så mere vodka. Så er julemaden færdig og klar, og vi har fået en lille gæst her, der skal prøve at smage julemiddag. Du kan lige få noget skyllet med her. Det var da pænt dig. Har I en almindelig kaffe? Ja. Så fik vi tilberedt noget julemad, og jeg håber, at folk har godt at spise derhjemme. Og glædelig jul!